Nu, kom så med! Kom nu! Kom nu med jer! Morten, tag det ud! Morten! Go! Morten, op en plads. Kom nu, Claire, mand! Hvad fanden, mand? Det smager for noget. Kom nu! Han har allerede næsten gået ud. Hvad sker der? Kom nu! Kom nu! 10 gange rundt op bagefter, 10 gange! 20! 20! Husk at tælle omgang, Søren! 20 omgang rundt op! Du holder øje med ham, jeg holder Nej, omvendt. omvendt. Ja, omvendt. 20 omgang, kom nu! Så træk dog, mand! Ned med den! Herfra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Vi skal have det! 9, 10, 10 nu bliver 11, Ej, her! 12, Er du sindssyg, mand? 13, 14, Kom derovre! 5 nu, 15, 5 nukleære, 16, 17, 18, 20 glæder, kom bare. Kom så, Claire! Go! Bundne! Bund! Er det pænt, Urs? Er det pænt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kom så, Urs. Få nu tilbage. Seriøst? En time her. Det holder slet ikke. Ursk. Hvad filmer? Skal jeg bare holde den her? Hvad for nogle tager vi? Kom nu, bare tag en! Så er du, du skal indhente det. Kom nu, Søren. Prøv, du tæller rundt her, jeg tager på Søren. Ja, jeg tæller her. Søren, det er nu, du skal indhentes. Så er det, Søren. Kom det sidste, og så lige. Yes, kom on, Søren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 11, 6, 12, 13, 17, 18, 2 til Søren, 19, 1 til 20, nu! 14, ja! Okay. Hold kæft, det var store runder til 2 sidste brun. Hold kæft, det var godt. Team Solo. hold kæft. Jeg får en fisk. Jeg tror også et længere start. Jeg var ved at poste op på et tidspunkt. Ja, rigtig med at passe på med. Hold kæft, din runde blev store til sidst. Hvor står det altid så store? Og så, det sidste Hvad stopper vi den her? Okay, Buster er ved at tage de sjovlige ret nu.